Goddag og velkommen til Lean Ledelse, lederens ressourceoptimering, introvideo til dag 2. Fremgangsmåden, det er, at hver opgave, du kommer til, starter med en introvideo. Jeg vil foreslå, at du ser den. Download derefter de relevante filer, der er tilkoblet opgaven, sådan du lettere kan løse opgaven. Så er der en fil, der hedder Besvar opgaven, og der står selve opgaven beskrevet i. Du besvarer den, og så uploader du besvarelsen i opgaven. Nederst sidder der en knap, der hedder Besvar opgaven. Den klikker du på, så kan du uploade opgaven. Forvent feedback inden for den svartid, som underviseren nu har skrevet i den enkelte opgave. Når du besvarer en opgave og er færdig med den, så åbner der samtidig en ny. Det betyder, at du kan koncentrere dig om den opgave, du er i gang med, og skal ikke tænke på nogen af de andre. Til gengæld vil jeg fortælle dig, der er 5 opgaver, som du skal løse. Online-kursets opbygning. Opgave 1, det handler om faktakviz, så du lige får en opfrisker, hvad havde vi på dag 1, da vi mødtes i den fysiske verden. Opgave 2, får dine kunder værdi for pengene. Det er her, hvor det handler om at kigge på, hvilke kunder har du, hvilken ydelse leverer du, og hvad er værdien. Opgave 3, handler om de 8 spildtyper, hvor du laver en brainstorm, gerne sammen med dine medarbejdere, for at finde og prioritere de spildtyper, der kan give mest værdi, hvis I får den fjernet. Opgave 4 handler om værdistrømmen i dag, hvor du tegner en værdistrøm ud fra en af de processer, I har valgt i opgave 3. Og der tegner du den nuværende værdistrøm. Og når jeg siger du, så mener jeg lige så meget de medarbejdere, der er med til at udføre den opgave. Opgave 5 handler så om at tegne værdistrømmen i fremtiden, altså det, der hedder VSM2B, sådan at du både har en nuværende, der hedder VSMSS, og en fremtid, der hedder VSM2B. Hvis du har spørgsmål undervejs, så kan du altid gå ind på online-delen her, Moodle, gå ind og finde deltager, og skrive til den deltager, du nu gerne vil, eller om det er underviseren. Dem finder du herinde. Så nu er det kun tid til at ønske dig rigtig